God eftermiddag og velkommen. Jeg vil i dag gerne binde en rørflue, som hedder Orange Avenger, som er en rigtig fed flue, både til først på sæsonen, men også i efteråret, faktisk hele vejen hen over sæsonen. Jeg har fisket lidt med den her i år. Jeg har nok ikke fået nogen fisk på den endnu, men den ser fuldstændig vidunderlig ud i vandet. De materialer, vi skal bruge, er to forskellige farver Hackler. Vi skal bruge noget orange høne, noget sort høne. Så skal vi bruge noget flash til vingen, noget guld flash eller noget orange flash, lidt afhængig af hvad man har. Både mirror flash og angel her eller glisten glow vil være fint. Så skal vi bruge noget zonker strip. Har været så forudseende at klippe ind ud i forvejen. Nogle gummiben, og det er sådan set det. Jeg binder den her på Pro-systemets rør, og det jeg har her er sådan set bare et Pro-rør, og så sådan en bullet mørms tube. Og det som er smart med en bullet tube, og det som er smart med den, det er sådan set, at den giver fluen en masse vægt. Og samtidig så er det et super smart måde at binde rørfluer på det her, fordi det er meget simpelt. Man skal sådan set bare bruge nogle Hackler, og så er det så en eller anden form for vinge, og så måske nogle jungle cock kinder, som jeg også har tænkt mig at bruge på den her, og det er mere eller mindre det. Fluen kommer til at se sådan her ud, når vi er færdige, så en rigtig fin flue. Vi skal også bruge nogle af de her faktisk, de her micro studs eller små strusse her. Spey plumes er en anden betegnelse for dem, som ser super fede ud som Hackel til sidst på sådan en flue her. Men det er i hvert fald det, vi skal bruge. I første omgang, så det første vi starter med at binde ind, det er at vi tager et orange hønehækkel her. Fra sådan en orange hønenakke. Og den binder vi selvfølgelig ned i spidsen, ligesom vi altid gør. Så vi lægger den på her. Med den blanke side opad. Binder den fast med nogle tørn. Og nu er den knækket sådan set helt fint, så lad os så håbe, at det bliver hængende på. Og så tørner vi sådan set bare vores Hackler, mens vi hele tiden sørger for, at fibrene vender bagud. Tørner vi den helt op af bullet tuben her. Så vores Hackler kommer til at ligge ordentligt. Jeg holder hele tiden lige tilbage, så Hackler kommer til at ligge lige præcis sådan, som jeg gerne vil have det til. Tørner bare nogle gange. Det må gerne være et kraftigt Hackel det her. Og har det nogenlunde den fylde, som jeg godt kunne tænke mig, så klipper jeg sådan set bare af. Holder lige det hele tilbage og binder det hele ordentligt fast. Sådan der. Og det var sådan set første etape af den her flue. Det næste vi skal er så at binde vores vinge ned. Og som sagt, så har jeg skåret et stykke zonker ud af skind, men den nemmeste måde at gøre det her på er simpelthen bare at købe nogle færdige pakker med zonkerstrips i. Man kan få nogle rigtig fremragende, man kan få noget kanin i 3 mm, og kanin er et meget fint og meget levende materiale, som er perfekt til den her type fluer. Og så er skindet sådan set lige klar parat til start. Det eneste som det er, at det kan godt betale sig at lige klippe det sted, man har tænkt sig at binde ned i klip, det er sådan lidt til, sådan, så det spidser til. Fordi hvis man gør det, så får man et meget mindre indbindingspunkt, og så kommer det hele til at fylde meget mindre. Når man skal binde det her ned, så får man et meget mindre klodset hoved og en meget mindre klodset flue. Så det er noget nemmere at binde en lille stump af skindet ned, end det er at skulle binde, hele den her brede flade skind ned. Og så et lille steltrik der. Jeg klipper lige det yderste af skindet her, det er der ingen grund til at sidde med. Sådan der. Godt. Det næste der skal på, det er sådan set bare et sort Hackel. Der tager jeg igen min sorte høne her. Finder en 80 som passer. Den her er meget passende. Igen, den binder jeg også ned i spidsen. Så jeg holder fat i spidsen, mens jeg trækker resten af fibrene den anden vej. Og så får man et Hackel, som kommer til at se sådan her ud. Det er rigtig nemt med høne. Det er lidt svært med hane, men det er rigtig nemt med høne. Binder jeg det her Hackel ned her. Igen med den blanke side opad. Sådan. Klipper spidsen af. Sådan der. Og så tørner jeg Hackler, mens jeg hele tiden lige sørger for at holde det hele tilbage.
Så det kommer til at vende rigtigt det hele. Sådan der. Sådan. Holder I det hele tilbage en gang til. Og får lagt det hele ordentligt på plads med bindetråden. Så har jeg fået bundet mit første sorte Hackel ind. Vi skal bruge et sorte Hackel mere om lidt. Men det næste vi skal binde ind, det er sådan set gummiben. Fordi på mange af de her åfluer, der bruger jeg meget gummiben, for gummiben er utroligt levende i vandet. Men de gummiben jeg bruger her, det er dem som hedder Round rubber legs. Og de er super gode, for de er jo helt utroligt stærke i forhold til alle andre gummiben jeg stødt på. Og der er altså ikke noget værre end at have en flue som mangler sin gummiben. Det ser simpelthen så håbløst ud, hvis den lige mangler en hist eller en her. Det er måske ikke så slemt på den her, men det er altså noget rod på en fygi eller noget af den stil. Dem binder jeg på, sådan som jeg altid gør med sådan nogle ting, der skal ligge sådan noget tråd og sådan nogle forskellige ting. Tager simpelthen, og så lægger jeg den rundt om bindetråden dobbelt, fordi så kan jeg styre den lige præcis derhen, hvor jeg gerne vil, hvis simpelthen bare lade den køre på tråden. Så den kører jeg simpelthen ind. Den ene kører om og lægger på modsat side. Her. Og den anden kører jeg op og lægger på samme side. Sådan der. Ja, nu skete der lige det uheldige, at kameraet løb tør for strøm, men vi fortsætter lige. Jeg havde bundet gummibenen ind i den ene side, ved simpelthen lige at lægge den på her. Køre rundt om, op, så sidder den sådan, som den skal. Så skal vi have det andet gummiben, det andet par gummiben. Og den binder jeg ind, ved simpelthen lige at sætte dem op på nøjagtig samme måde der. Sådan der, så får de lige nogle tørn. Bindetråd. Godt. Så skal vi sådan set bare have lavet et Hackel mere. Der vælger jeg at tage et sort mere. Igen ligesom før, binder altid ned i spidsen. Eller to gummibenene stridt fremad, fordi dem vender vi rundt på et tidspunkt, men ikke lige nu, fordi hvis vi vender dem rundt lige nu, så kommer de bare til at hænge sådan lige op af hinanden. Jeg vil hellere have dem på den anden side af det Hackel her. Godt. Det gør det en lille smule mere bøvlet og tørre det her Hackel, men altså det er ikke det helt vilde. Sådan der. Binder Hacklet ned. Klipper af. Eller sådan set bare gummibenene side, fordi så til sidst, så når vi skal have den her disk på, så kan I se, så vil den sådan set skubbe dem bagud, så kommer de til at sidde anderledes. Godt. Så skal vi have lavet så binder vi lidt flash ind nu. Og der bruger jeg bare sådan noget guld flash eller noget af den stil. Altså noget orange flash vil også være fint. Ja, det kommer så ikke så meget, bare det er noget med noget liv i, og noget glimmer i, sådan så at den her flue den får lidt mere power og ser lidt vildere ud i vandet. Så er alt fantastisk. tager jeg et bund flash her og binder ned. Det binder jeg sådan set bare ned ovenpå, for lige fordelt det lidt sådan, så det kommer til at ligge sådan hele vejen rundt om vingen. Få det lige på bindetråd, en tør bindetråd her.
Sådan der. Det kunne være noget mirror flash for eksempel ville være fint til det her, eller noget glisten glow eller noget stil. Jeg har brugt lidt angel her, som også er et ganske udmærket produkt. Så skal vi have bundet vores jungle cock ind, og der bruger jeg de her nye kunstige jungle cock faktisk fra Roung, som ser virkelig fremragende ud på fluerne. Det er et produkt, jeg er meget imponeret af faktisk. Jeg troede sgu ikke rigtigt på det her, da jeg så det første gang. Jeg vil nok sige, at efterhånden som jeg har prøvet det, så bliver jeg gladere og gladere for dem, for de ser altså virkelig fremragende ud på fluerne. Også meget mere fremragende end som sagt jeg havde forestillet mig. Og de er sådan set præskåret ud og sådan nogle ting, så det er bare lige at hive det kan vist tage lidt over. Man skal klippe dem ud, kan jeg fornemme på det hele her. De er lidt anderledes end de første par pakker jeg har fået af dem. Altså når jeg siger klip dem ud, så er det kun lige i enderne man skal klippe, fordi resten er sådan set skåret ud. Jeg ved ikke om I kan fornemme det her. Fornemme det her, at de er skåret ud, så kan man lige klippe enderne af her. Og selvom det sådan set er, hvad skal man sige, det materiale som de er lavet i er lidt specielt, fordi det føles lidt som papir. Det vil sige det er blødt, og i modsætning til alle mulige andre sådan nogle fake jungle cocks og sådan noget, som er lavet for eksempel de der bird eyes, som er sådan helt i sådan noget hård plastik. Så vil de her, de vil følge vingen og de andre materialers naturlige sådan bevægelse i vandet. Det gør de der plastiknogen ikke, og de der plastiknogen har jeg en formodning eller en teori om, måske kan få fluen til at gå anderledes end den ellers ville i vandet. Nu er den her lige det længste, så jeg klipper den lige lidt til, sådan der. Det er selvfølgelig lige sådan, så vi ikke får en alt for skarp kant. Så binder jeg den ind. Samme sted som hele resten af herligheden. Det smarte ved de her er, at man for relativt få penge faktisk kan få jungle cocks i alle de farver, man overhovedet kunne tænke sig. Og det er sgu ret smart. Det var den ene side. Det kan jeg nå den anden. Ja, nu vil jeg tage en lys. Bundet ind på den ene side, så skal vi lige have lavet en på den anden side også. Det ser bedst ud jo. Binder vi den anden ned på den anden side, sådan der. Så mangler vi sådan set bare kun et enkelt Hackel, og så den her sonic disk, og så er den her flue sådan set færdig. Og det sidste Hackel her, det er et lidt specielt Hackel. Det er sådan et spey plum Hackel hedder det. Og spey plum er sådan nogle utroligt levende fjer fra en strus af alle dyr. Og når man tørner sådan et Hackel her, så får man en virkelig fed effekt. Det giver et kraftigt Hackel, som samtidig er utroligt levende i vandet. Det er en lille smule dyre desværre, de her spey plums, men de ser virkelig også fede ud, som vi kunne se om lidt, når jeg tørner det her på fluerne. Der tager jeg igen sådan en fjer her, og så binder jeg den ind i spidsen. Så jeg tager så langt op jeg kan, og får lige holdt fibrene tilbage. Binder jeg den fast her. Og finder min saks, som jeg har forlagt et eller andet sted. Den var der. Nej, det var sgu ikke den rigtige. Den rigtige var her. Jeg har lige et par fibre her, der ikke lige ved den rigtige vej, kan jeg se. Der klipper vi lige af. Sådan der. Så tørner jeg min spey plum her. Så faldt den selvfølgelig af, det er klart. Binder jeg den lige ned igen.
Så, jo, den sidder fint, junglekokken, den der vender over mod jer. Her der er det vigtigt, at man hele tiden lige sørger for at holde de her speyplumfibre tilbage. Sådan der. Der er det igen. Så den sidste gang. Sådan der. Binder jeg hele herligheden ned her, uden at få for mange fibre i klemme selvfølgelig. Sådan der. Klipper selve speyplumfiberen af. Den del af den jeg ikke skal bruge til noget. Holder lige alt mit materiale bagud. Jeg har bare klippet den sådan, sådan meget sådan rough af, fordi som I nok kan se, så sidder der sådan en stor stridig avl der, men den kan jeg så lidt nemmere klippe af nu, ikke? Så klipper jeg den af. Og det som så er smart, det er, at nu kan I godt se, selvom det her, det vil jo på ingen måde være en hvad skal man sige, den her flue er på ingen måde et sådan skønhed, det flotteste flue, der nogensinde har set, simpelthen fordi, at jeg har fået et lidt sådan håbløst hoved og sådan nogle ting, men lige så snart vi så putter den her sonic disk på, så bliver det faktisk en, så den kan, sådan en sonic disk eller et conehead for den sags skyld, eller alle mulige andre disks, har to klare fordele. Den ene klare fordel er, at de fisker fuldstændig vidunderligt ud i vandet. Den anden klare fordel er, at de er utroligt gavmilde ved fluebinderen, fordi selvom man laver nogle småfejl hister her, så kan man og får et relativt stort hoved, så kan man altid lige redde det med en disk, sådan så en flue stadig kommer til at ligne 1 million i boksen. Jeg ved godt, det her med at flue ligner 1 million i boksen er ikke så vigtigt, som at den fisker som 1 million. Men det er stadig lidt vigtigt for sådan nogle lidt, hvad skal man sige, lidt forfængelige fluebinder, som jeg selv jo også er. Nu skal jeg lige finde noget lak. Det var lige her. Der bruger jeg Vinges lak, som er super fin, fordi der sidder i forvejen en dubbingnål eller en lakeringsnål i hætten. Det vil sige, at jeg skal aldrig nogensinde til at bruge min egen dubbingnål til at blive smurt fuldstændig ind i lak. Og det er rigtig fint. Så giver den bare lige en lille smule lak der på hovedet. Det behøver ikke være ret meget. Den sidder sådan rimelig godt gemt alligevel inde under den her disk. Og jeg kan se, der er en lille smule tråd tilbage der. En lille strik i arvet. Klipper vi lige af. Og så fræser vi den her sonic disk ind over hele herligheden her. Sådan der. Og så har vi faktisk en super vildt fiskende, meget levende, også relativt tung flue, som vil fiske godt i det sene efterår eller tidligt på sæsonen, med et par gode lange gummiben. Det ene gummiben der er måske lige det længste, det klipper vi lige lidt til sådan der. Som arbejder meget godt. En masse Hackler og altså alt i alt en super fed flue. Det sidste der lige mangler at blive gjort, det er sådan set bare lige at få skubbet den her af. Få klippet af op til, og så få brændt enden her med en lighter. Det er sgu det evige problem, efter jeg holdt op med at ryge. Jeg har fandme aldrig ild. Nå. Det kan ikke blive lige nu, men det er simpelthen bare lige at holde en lighter på der, og så trækker røret sig tilbage, og så kan man med held lade den sidde på rørfluenålen, fordi så kan man lige skubbe rørfluenålen over, så er man sikker på, at der i hvert fald ikke er noget smeltet rør derinde, hvor linen skal være.
sgu en lighter. Så hvis I stadig er hængt på, og jeg ikke har tabt jer fuldstændig helt, så tager vi lige lighteren her. Vi skubber lige det hele herlighed så langt tilbage vi kan. Så varmer. Indtil det her har trukket sig tilbage dertil, hvor vi gerne vil have det. Sådan der. Et stykke færdig Orange Avenger. Bundet med pro-rør. En fremragende flue, som fisker rigtig fint.